Vi starter denne TV-avisen med en meget vigtig efterlysning. Det er både en bankrøver og en meget listig morder, tidligere straffepersoner. Vi kigger lige på dem. Disse to personer er brødre. De er slippet ud af fængslet på Sankt Hans i Roskilde. Den ene, ham i den stribede bluse, han beskrives som 1 meter høj og 73 cm og meget kraftig. Den anden, han beskrives som en lille fyr, 1 meter og 23 cm. Ja, hvis I finder dem, så ring meget venligst på dette nummer. For Lego-centralens nummer. Ja, der står også mere beskrivelse. I kan også se mere inde på nettet om, hvordan flere oplysninger. Nå, det var bare det, den korte TV-avisen. Jeg hedder Karl Kurpmann, og jeg vil bare sige tusind tak for i dag. Hej. Jeg anmelder til stationen, det er post 69. Jagtvej er under kontrol og stilhed. Skifter. Sikke en dejlig solskinsdag. Ja, jeg føles, og det er som om, der er en eller anden, der slår mig ihjel. Stop! Der må være noget. Det føles virkelig som om, at der er noget, der er på spil her. Stop. Det føles virkelig som om, at der er sket noget forfærdeligt. Nej, det er ham, den efterlyste. Han løber efter mig. Det her ser ikke godt ud. Nok følger han nok efter mig. Men jeg kan løbe fra ham, det tror jeg. Han snublede, så løber jeg bare videre. Han snublede i en bananskrald, så kan han lære det. Jeg løber bare videre, melder, og alt er under kontrol her på vejen. Jeg kommer efter dig. Jeg kommer op igen. Nu må jeg fange ham. Bror, træd frem! Stop. Nu får jeg dig, din dumme betjent. Var det dig, fætter? Fætter, det var da godt. Nu ligger han død. Det er dumme panser. Så kan han lære det. Jeg ser godt, nu er han vist nok død. Så kan han lære det. Så kan han lære det. Det er dumme panser. Kom, vi må hellere slippe livet væk, inden politiet kommer. Ja, og tørre blodet op. Ja, det gør du, mens jeg slipper livet væk. Ja.